Det at være skuespiller. Tænk på, hvilke krav det stiller. Reumert gør det altid suverænt, det er klart. Men alle spiller jo komedie for hinanden, og det ved jeg godt, at det er ikke særlig pænt. Men lidt komediespil kan man blive tvunget til, hvis pludselig svigermor kommer. Ja, de kan sige, hvad de vil. Så er det om at finde en grimasse, der kan passe. Det er det samme, hvis min chef og direktør siger, Osvald, kom og sæt dig ned, så skal du få en vittighed. Og så siger han en, som man har hørt 7-8 gange før. Så er det om at finde en grimasse, der kan passe. Der er skuespil i både dit og dat. Går man i seng, så visker konen ømt og inderligt i tonen. Alfred, elsker du mig stadig, lille skat? Så er det bare om at finde en grimasse, der kan passe, og så hurtigt slukke lyset og godnat.